det er bare for sjovt. Du har set mig! Åh, undskyld. Jeg står herovre på den anden side. Kavren, det var Sune, der havde hældt sig i øjnene. Det var ikke mig. Ja, ham der svin der. Blomten, han skulle også spurgte i mine øjne. Ja, rejs dig nu op igen. Kom nu til. Klaveren har ondt i øjnene. Ej, øjne. I sin øjne. Ligner noget af løgn. Jeg vender bare med hvide øjne nu, mand. Yeah.